Filmproducent Nicolas Winding Refn og producent Henrik Danstrup står tilbage med en gæld i millionklassen, efter deres filmselskab er gået konkurs. Ja, jeg skal bruge 1000 kroner. Så hvordan skaffer vi det? Vi har haft minus på kontoen i 2 år. Herregud. Jeg har stadigvæk en anden, ikke? Lige siden jeg lavede Pusher, ikke? Så har jeg altid sådan tænkt på, du kunne være sjov og lave noget og følge det på en måde igen, på samme måde. Har I noget mod at tage hinanden i skridtet? Okay, fint, så gør jeg også det. Vi har aldrig været tættere på at blive millionær end nu. Tæt på det, du har en gæld på 5 millioner, hvad snakker du om? Men er der nogen risiko på, at han ikke godkender? Nej, fordi han har sagt til mig, at han gerne vil lave det. Men han skal sige ja. Det er som om, vi er sådan nogle fantaster. Jo, men skat, det er igennem fantaster, at man at tingene ligesom lykkes i den sidste. Vi kan jo gamble og sige, at vi lægger 1 million til side og deler det. Det er jo 5,5 millioner, vi personligt hænger på.